der skal Lunderskov Efterskole på stafet med livet, og hvor vi skal samle ind til kræftens bekæmpelse. Så det glæder vi os sygt meget til. Woo! Så er vi fandme på vej til stafet for livet. Vi sidder og vejer med i bussen, og det er fucking hyggeligt. Busturen, den var fucking fed. Vi alle sammen, vi havde en god vibe, ja, og vi sad, og vi sad med god musik. Nico, der freestylede. Vi ankommer til Haderslev, og vi er alle sammen mega glade, men vi sidder bare lige og slapper lidt af, og mens teltet bliver sat op. Ved sådan, vi har bare sådan gået rundt med nogle af de andre campus folk her. Altså gane stemning, vi har det sindssygt. Vi er lige gået fighterrunden efter åbningsceremonien, og det har været mega hyggeligt. Så det er en mega god start, vi glæder os sygt meget. Vi er lige her i vores telt på vores camp, og vi sidder bare og slapper lidt af, efter vi har været ude og gå en masse runder. Så vi sidder her på græsplænen og hygger, og vi skal snart op og se Hoptrop Dance Team danse. Hej Maria, vi står, og vi er mega klar. Vi skal have hotdogs, ikke også? Jo, vi glæder os. Det bliver så lækkert. Hej, mit navn er Magnus. Jeg har nu nået op på sådan 1,5 maraton. Så det har været 42, og så halvdelen af 42, det er 31. Så sådan 42 plus 31, det giver 55. Så det har jeg været, og så står jeg sådan her, fordi ellers er du ikke højt nok til at... Jeg står sådan her, fordi ellers er du ikke... Snakker om, vi har ikke fået med. Vi skal bare svare på deres spørgsmål. Vores mål her i nat, det er at nå de 50 km. Det er ikke mit. Mit det er nok bare at komme igennem natten. Komme igennem natten. Det kan også et eller andet. Vi andre, vi skal ud og have de 50. Jeg mangler 19 km på den. Og vi mangler 13 km. Var det nu? Vi skal gøre vores allerbedste for at sove, men det kommer nok ikke til at ske. Nej. Nej. All night. All night. Jeg kommer nok til at falde i søvn, så. Vi skal være vågen. Vågen. Hele tiden. Okay, Marie, hvad er det, vi laver? Natlupspuls. Woo! Klokken er faktisk lige præcis 3. Pølse. Pølse. Giver mig en følelse af sultenhed. Okay. Vi er nærmest færdige med vores døgner. I næste mål. Ja. Lydspuren er nærmest kampen. Yes. Vi skal i Næsvold, fordi vi skal have andet end kærmel.
på havregryn. Ja. Hvordan har Zumba så været? Det var fucking sjovt. Det var griner. Det var mega hyggeligt. Det var mega hyggeligt. Situationen er, at vi er i gang med at pakke hele teltet ned. Jeg tror, det går godt. Jorgen her, han er i gang med at pakke sine ting ned. Vi har fået taget teltbilen af. Og Lunderskov Efterskole endte med at løbe 1457 runder. Det er fandme flot. Hvorfor er du ked af det, Mads? Vi venter halv time, hvor bussen kommer. Hvad? Hvad er status? Skal vi være klædt, så skal vi Ja, vi er på Mac'en, og vi er lige ved at miste vores plusvejs. Men altså, Mac'en er... Vi har den. Nu er vi kommet hjem fra Stafet for livet, og vi skal til at se film sammen, så det bliver mega hyggeligt. Og stemningen er stadigvæk i top, så tak for i år.